det også, men på mig her, er der det der arbejde meget fra. Ja, det er jo så fordi, der har været konstruktionslejre engang på 2. verdenskrig, og det konstruktionslejre skal ikke komme igen. Det er ligesom de, de har været ved Japan, som nogle abebuer, folk er kommet ind i, altså, og Japan er også meget farlig. Vi ved det også fra deres biler, som kan være troligt, de må trække dem tilbage. Men altså også hele den der grønne dyrkelse af de forkerte dyr, som vi kender fra Tyskland, det bliver altså legitimeret der i det bliver legitimeret i Tyskland, hvad der kommer fra Japan og den slags. Og de der, men de har en eller anden engel hos sig, en mørkere engel, og så er organisationen der, oprustningen, som de har, de lande, der vil lave de lejre, akselande, og også i islamismen, det arabiske, den er krydset ud. Men lad os aldrig bruge det igen, og heller ikke det her arbejde med fra sig, at vi skal arbejde og arbejde og alt andet, og at en bedst undersøgelse for, at vi bliver beskæftiget hos danske, og så skulle det leve af dem, der kom ind i en rustningsindustri, hvor de bare skulle arbejde en gang til, hvor de forskellige og forkerte ting, og så til sidst også konstruktionslejre, hvor de også kunne arbejde. Det var det, vi har set før. Lad os aldrig håbe, at det sker mere, og heller ikke i andre steder, hvor man kan samle det med politiske årsager i konstruktionslejre, hvad enten det er vortsråd, eller det simpelthen er psykiatriske afdeling, hvor man opsamler folk, som ikke har de rette overbevisninger. Hvad med flygtninge, ja, der kommer til Danmark? Danskere, ganske vigtigt. Og så lad os heller ikke håbe det ude i byggeri, hvor jeg også mødte det her ud til Harkia, hvor der var en russebad, som der var et løn i, og man kunne dø i det russebad, ligesom jøderne gjorde, og det er derfor også, jeg nævner hjemme, de har også gjort det ved Taiwan, der var en masse trømmer, og 300 mennesker omkom i en pool, hvor de simpelthen dræbte dem med brændende pulver. Og alle kan jo dø i sådan en, de har været forbudt inden for det EU, de har fået kontakt til Holland. Og sådan nogle ting, som også er en elektrisk spag, som en familie kan tage ud i haven og selv skulle til, at de kan dø i. Ja, videre her. Nu er det til at holde lige en pause.